Kan han jo ikke. Det er ikke kraftigt for hjernen, det der. Ja, store! Tag lidt tilløb! Det der i dig! Mangler 2 hjul mere! Tilløb! Ja, der holder den jo godt. Ej, hvor gad jeg godt at se det der reb sprang op i volderne på Jakob. Der er pølse. Er det nu? Jakob, han ryger væk. De kan ikke høre mig, følge med. Det koster 500 meter. Nu!